Okay, kom. Pia? Åh! Okay, er I med til at gøre det til film? Ja, det er det. Lad os det. Pia, er der noget, I gerne vil se? Nej. Ej, har I nogen af jer set min mobil? Nej. Hallo, der er jo engang noget. Ej, hvorfor skal vi se noget med blod? Ej. Ja. Ej, jeg gider ikke se det her. Skal vi se noget med negle? Bare slukke det. Ja. Okay, er der nogen, der har lyst til sodavand? Ja. Okay, er der en noget med? Ja. Kom. Jeg kan faktisk hellere sidde her med den her fede pude. En enkelt bird. What the bird? Fuck, det lyder åndssvagt. A good bird. Ej, hvor får de ring fra? Ja, jeg synes, det er godt sejt. Jeg kan lide den der med kæden. Ja, det er ret fedt, hvor de simpelthen sætter sig sammen. Og jeg har noget så ret fedt, jeg ved ikke helt. Men jeg tror, den har den krykker faktisk. Prøv lige Pia, prøv lige kom. Det tror jeg er min første kæreste. Hvad sker der? Prøv lige se en mand derude, der står en mand. En mand, der står en mand lige herude. Hvad laver han? Ej, sker der? Hvad laver du? Du skal ikke have... Hallo? Fuck, var det ikke det, de stod på stranden? Hallo? Hvad sker der for det? Hallo, dig der, please svar mig. Hvad laver du? Nej, det der... Ej, det der, det kan bare ikke gå. Det er det affald, vi smed på stranden, Ja.